velkommen til den her video. I dag der vil jeg gerne lave sådan en slikvideo, hvor min far skal give mig et stykke slik. Og så skal jeg have lukket øjne, og så skal jeg gætte, hvad form det er, og hvad farve det har. Det her er så den... Det her er så den slikskål, vi skal spise af. Og så vil min far komme nu. Så er min far kommet. Og så, så tror jeg bare, vi begynder. Så. Jeg har lige spist mit slik færdigt. Okay, prøv lige at se her. Hvis I ikke rigtig forstod det sådan, han giver mig for eksempel det her stykke slik, ja, så skal jeg spise det, og så skal jeg gætte, er det måske den her, eller er det den her? Jeg kan mærke, at det har en flagermus på. Og så prøver man måske at sige, er det den her flagermus, eller den her flagermus, eller... Så får jeg 2 forsøg til at gøre det, og så skal jeg også gætte farve det. Ja, så vil vi bare begynde. Min far får lige skålen. Og så tager han bare et stykke slik, så lukker jeg øjnene og åbner munden. Det er meningen, du skal gøre det. Okay, jeg kan mærke den tut. Og sådan her. Jeg fik et point. Hvad? Og så det nye der. Så vil jeg bare gerne, så tager jeg bare et slik. Så lukker jeg munden igen. Nej, lukker øjnene. Og så giver han mig et stykke slik. Og det er sådan en her. Og den er med kys. Okay, jeg tror, jeg har flyttet ud, for jeg kan ikke lide kys.